Tony Stanks, ja Stanks, så fyldt op med nø, at Tony ikke har sat sig 100% ind i, hvad der står på CR'en. Subishi, det er også svensk for rally. Der er fuld surprise, når Tony entrerer og sovesal. Det er også godt. Tony Bunde, konstant med kant. Motor, løs, blomst. Rigtig. Total kvader ind i kontanthjælpskamouflage. Så det skal jeg godt betale for. Den har bare fået den to med bistandspensel. Drejer godt nok kun til højre, men der er alligevel ikke nogen, der giver den anden vej. Kommandobro med fri entré. Og inden for tronen har du udsigt til 110% panik. Åh, satan, som jeg græser. Jamen, Tommy. Jeg er Tony, din forpoler idiot. Dør! Til når du er ind, så vil du kraftpøs mig også gerne ud igen. Men det får du ikke lov til. Det ved du også godt. Teste for hjælp. Hjælp. Luk os ud. Luk mig. Mor. Mød. Far. Fød. Og hjælp. Mere hjælp. Åh, helvede så dum. Jamen, Tony, det lugter der mere. Rigtig. Tonys klagedæmper. Af volumen har sat sig fast på fuld gitter, så du skal nok være noget specielt i hovedet for at kunne holde ud. Sig øjne og dolk. Tony Hansmøderen skulle da bare lige med i handel. Den tager 5 kugler sladerhank, og guf betaler Tony. Gammeldags. Tony Bunde, kan vi lige få noget ro? Puh! Større. Det er ingen hemmelighed, at de skal ned og ligge, før man kan køre dem over. Derfor smider Tony sgu da bare lige sin hula-bulla-bøs med i kit. Godt nok tager han kun én skod. Til gengæld kan han gå igennem en for- og flyverdragt. Og pille smut ind i de frøer. Bedøvels. Føferen skævfuld. Tonys terror-kit, plus større. Åh, helvede, så interesseret du er i det. Men husk lige at give en par klem i hornet.